Har du nogen gang stirret op på stjernehimlen og følt, at vi kanskje ikke er helt alene? Hvad om jeg fortalte dig, at svaret på det spørgsmålet blev ridset ned i vort lejre for over 5.000 år siden? Velkommen til kanalen Hvor. I dag skal vi udforske et af menneskehedens mest fængslende mysterier. Vi skal snakke om de gamle sumererne og deres gådefulde guder. Jeg lover dig, at du i dag vil få høre noget, som vil give dig et helt nyt blik på vor egen oprindelse. Mange tror, at mennesket bygte den første civilisation helt på egen hånd. Men de ældgamle teksterne fortæller en helt anden historie. De hævder nemlig, at skaberne vore kan vende tilbage. Sæt dig godt til rette, luk øjnene og slap helt af. Nå, begynder kvældens historie. Og mens du finder roen, kan du gerne tænke over dette og skrive i kommentarfeltet etterpå. Tror du menneskeheden er et resultat af tilfældig evolution? Eller er vi kanskje en del af et storslået projekt? For at forstå omfanget af dette mysteriet, må vi rejse langt tilbage i tid. Se for dig landet mellem elvene Tigris og Eufrat, i det som i dag er Irak. Det var akkurat her, for rundt 6.000 år siden, at en utrolig avanceret civilisation dukkede op, nærmest ud af intet. Sumererne. De gav verden hjulet, matematikken, astronomien, et komplekst lovværk og, vigtigst af alt, skriftsproget. De forevigede kundskaben sin på lejetavler ved brug af kileskrift, små, kileformede tegn trykket ind med enkle rørstrå. I umindelige tider lå disse tavlene begravet under dybe lag med sand. Men da arkæologerne endelig gravede dem frem og tydede dem, blev videnskabsverdenen rystet. Teksterne handlede nemlig ikke bare om hverdagsliv eller handel. De indeholdt detaljerte beskrivelser af kosmos, solsystemets opbygning og mægtige væsener. Sumererne kaldte dem Anunnaki, de som kom fra himlen til jorden. Det er netop deres historier og advarsler, vi skal dykke ned i dag. Lad os starte helt fra begyndelsen. Hvordan fik verden egentlig vide om disse tekstene? Se for dig midten af 1800-tallet, midt i en brændende het ørken. Britiske arkæologer er i fuld gang med at grave ud ruinerne af den ældgamle byen Ninive. Varmen er uudholdelig, og støvet knaser mellem tændene. Men så, dybt nede i jorda, finder de noget, og det er hverken guld eller dyre smykker. De har fundet noget, som er langt mere værdifuldt. Det, de har opdaget, er selve biblioteket til kong Ashurbanipal. Over 30.000 lejertavler havde ligget urørt der i årtusinder. På den tiden var det ingen, som ante, hvilke dybe hemmeligheder, som var skjult i disse bitene af brændt lejre. Det tog forskere flere 10 år med nitidig arbejde og tyde skriften. Men da tekstene endelig blev bragt til live, rystede det hele verden. Disse budskabene fra fortiden snudede fuldstændig op ned på alt, vi troede, vi vidste om den antikke verden. Forfatterne af tekstene tog nemlig ikke æren for sin enorme kundskab selv. De hævdede bastant, at de havde fået al sin teknologi fra gudene. Fra de mystiske Anunnakiene. Hvem var egentlig disse Anunnakiene? Selve navnet har en både poetisk og direkte betydning. De, som kom fra himlen til jorden. I traditionel historieskriving bliver de som regel affejet som mytiske figurer. Et produkt af gamle civilisationers fantasi for at forklare naturkræfter som torden, lyn og årstidernes skifte. Men lad os lægge skepsisen til side et øjeblik. De ældgamle tekstene beskriver dem nemlig ikke som svævende ånder eller guder uden form. De skildres som fysiske væsener, som herskere og ingeniører. Her er det imidlertid vigtigt at aflive en udbredt myte. Mange tror, at det er en almen opfatning blandt forskere, at Anunnakiene var rumvæsener. Det stemmer ikke. Denne teorien blev i hovedsak gjort kendt af forfatteren Zecharia Sitchin i forrige århundrede, og det etablerede forskningsmiljøet er ofte rygende uenige med ham. Ligevel må selv de mest konservative professorer indrømme én ting. De sumeriske beskrivelser af disse gudene er skræmmende detaljerte og teknisk komplekse.
De fremstår ikke som eventyr, men snarere som en nøgtern kronik over faktiske hændelser, skrevet ned af øjenvidner. Men hvor kom Anunnaki fra ifølge disse tekstene? Sumerisk kosmologi giver os et fascinerende svar. Skriftene fortæller nemlig om en mystisk, 12. planet kaldt Nibiru. For at forstå dette, kan du se for dig solsystemet vort som et urværk. Alle de kendte planeterne bevæger sig i cirkulære baner rundt solen. Men se så for dig en enorm kosmisk pendel i tillæg. Dette er Nibiru. Banen dens er formet som en gigantisk strukket ellipse. Ifølge enkelte forskere krydser Nibiru det indre solsystemet vort bare én gang hvert 3.600 år. Mesteparten af tiden befinder den sig ude i det dybe, kalde verdensrummet. De ældgamle tekstene beskriver den som en rød, lysende planet, gudernes hjem. Det er netop dette enorme kretsløbet, som forklarer, hvorfor Anunnaki ikke er her på jorden til enhver tid. De er bundet til rytmen på sin egen hjemplanet. Dette rejser et åbenbart spørgsmål. Hvorfor skulle væsener fra en anden planet i det hele taget bry se om jorda? De sumeriske lejretavlene giver os et svært pragmatisk svar. De var ikke her for vores spiritualitet eller vort venskab. De var ude efter ressourcer, nærmere bestemt guld. Ifølge tekstene var atmosfæren på hjemplaneten deres, Nibiru, i færd med at bryde sammen. For at redde sin egen verden, måtte de spre mikroskopiske partikler af guld i atmosfæren. Dette skulle fungere som et reflekterende skjold mod dødelig kosmisk stråling. Det høres kanskje ud som et klassisk science fiction plot, ikke sandt? Men tænk på dagens teknologi. I dag bruger rumfartsorganisationer faktisk guldfolie for at beskytte både satellitter og rumdragter mod netop stråling. Hvordan kunne de gamle sumererne vide om de unikke fysiske egenskaberne til dette metallet? Anunnakiene kom til jorda som gruvearbejdere. De organiserede massive ekspeditioner for at udvinde guld, både i det sørlige Afrika og i Mesopotamia. Guldudvinding var et beindtøft arbejde. I de sumeriske teksterne hører vi om en gruppe lavere stående guder kaldt Igigi. Det var netop disse, som fik den tunge jobben med at slidte i jordas gruver. Se for dig dette. Mægtige skabninger, vant til himmelens enorme vidder, blev pludselig tvunget dybt ned i mørket under jorda. De gravede i fjeldet i hundredvis af år, helt til det uundgåelige skete. Igigi-gudene gjorde oprør. Dette var historiens allerførste strejk, og den var af kosmiske proportioner. De brændte værktøjene sine og omringede paladset til en lille Anunnaki-folkets øverste hersker på jorda. Situationen var kritisk. Guldet var livsvigtig for planeten Nibiru, men ingen var længere villige til at jobbe. Det var da Enlils bror, den geniale videnskabsmanden Enki, kom med en utrolig løsning. Han foreslog at skabe en primitiv arbejder, som kunne tage over det tunge slidtet. Det er her den sumeriske historien begynder at ligne forbløffende mye på moderne videnskab. Enki skabte nemlig ikke mennesket ud af løse luften ved hjælp af magi. Tekstene beskriver i stedet en kompleks proces. De fortæller, at guderne tog essensen fra et jordisk væsen og blandede den med guddommelig blod. Oversat til moderne sprog høres dette ud som ren genteknologi. De tog DNA'et fra en hominid, som allerede fandtes på jorden, og splejsede det med Anunnakenes eget arvemateriale. Skal vi tro lejretavlene, var det slik det første mennesket blev til. Han fik navnet Adamu. Et kendt navn, ikke sandt? Denne fortællingen har slående lighedstræk med Bibelens beretning om Adam, som blev formet af lejre. Men de sumeriske teksterne blev skrevet længe før de bibelske skrifterne i det hele taget eksisterede. Mennesket blev skabt med et eneste formål for øje, at være en underdanig tjener, som skulle udvinde guld for guderne. Den nye arbejdsstyrken blev en enorm succes. Menneskene formerede sig raskt og arbejdede utrætteligt. Men snart dukkede et nyt problem op.
Sumeriske skrifter fortæller, at støjen fra menneskeheden blev uudholdelig for den øverste herskeren, Enlil. Menneskene var for brokete og alt for aktive. I tillæg begyndte de at udvikle sig langt raskere end gudene havde forudset. Enlil, som aldrig havde haft troen på menneskeprojektet, bestemte sig for at løse situationen med radikale midler. Han ville udslette menneskeheden fra jordens overflade. Samtidig var planeten Nibiru på vej mod jorden igen. Dens enorme gravitation ville udløse katastrofale naturkræfter. Enlil beordrede alle guderne til at holde dette hemmeligt for menneskene, slik at de ville omkomme i de gigantiske bølgerne. Dette er det, vi i dag kalder syndfloden, en katastrofe, som var ment at vaske bort alle spor af vor eksistens. Men menneskeheden havde en beskytter. Selve Enki, han som havde skabt os. Han følte et dybt ansvar for sit eget skaberværk. Siden Enki ikke kunne trodse Enlils ordre åbenlyst, måtte han ty til list. I al hemmelighed tog han kontakt med en retskaffen mand. I de sumeriske tekstene er han kendt som Siusudra eller Utnapishtim. Enki advarede ham om den enorme vandvæggen, som var på vej, og gav ham detaljerede instruktioner for at bygge et gigantisk fartøj. Og dette er ikke bare en enkel myte om en liten træbåd. Tekstene indeholder præcise geometriske beregninger og tegninger af et skib, som var forsejlet med bæk for at tåle vandmassene. Siusudra fik besked om at tage med se-familien sin og frøene til alt levende. Igen ser vi en slående lighed. Dette er historien om Noas ark, men nedtegnet flere tusind år før det gamle testamentet. Takket være Enki sluknede aldrig menneskehedens livsgnist i det dybe vandet. Så raste syndfloden over jorden. Skildringene i lejretavlene er rystende, de fortæller om bæksvarte skyer, en brølende vind og bølger, som slog helt mod himmelen. Selv Anunnakiane blev skræmt af naturkræftenes voldsomme styrke. De flygtede op i sine himmelskib og blev værende i bane rundt planeten. Derfra så de ned i rædsel, mens de gråt over jordens tabte skønhed. Da vandmassene endelig trak sig tilbage, fandtes det ikke længere spor af den gamle verden. Men Utnapistims farkost havde ridt af stormen. Da Enlil opdagede, at mennesker havde overlevet, kogte han af raseri. Men Enki klarede at overbevise sin bror om, at menneskeheden nu havde gjort sig fortjent til at leve. Fra den dagen blev gudernes syn på menneskene forandret for altid. Vi blev ikke længere set på som bare tavse slaver. Anunnakine valgte at dele sin kundskab med de, som var igen. Det var da, som de ældgamle tekstene fortæller, at kongedømmet på ny steg ned fra himlen. Guderne begyndte at undervise menneskene. Efter den store flommen begyndte en ny tidsalder. Anunnakine lærte menneskene det grundlæggende inden jordbrug, og hvordan man byggede byer og vandingskanaler. De gav os vores lover og formede vores samfund. Det er interessant, at de sumeriske kongene aldrig anså sig selv som sande herskere. De omtalte sig konsekvent som gudenes stedfortrædere her på jorden. Anunnakiene selv boede i lukkede komplekser inde i byene, det vi i dag kender som templer eller ziggurater. For vanlige mennesker var adgangen strengt forbudt. Bare præsten fik gå ind for at bringe dem mat og klæder. Se for dig dette billedet, en kolossal trappepyramide, som rager over byen. Helt øverst i det hellige kammeret befinder selve guddommen Se. Den giver instrukser, styrer vejret ved hjælp af mystiske indretninger og rår over hele nationers skæbne. For sumererne var ikke dette religion i vor forstand. Det var deres daglige virkelighed. Tiden gik, og en dag skete noget uforklarligt. Gamle skrifter fortæller om en tid præget af dyb sorg, da Anunnakiene begyndte at forlade byene sine. Tekstene beskriver voldsomme stormer, men ikke af den naturlige sorten. Skildringene minder snarere om stråling, en ond vind, som bragte med sig død. Forskere strides fortsat om hvad som egentlig skete.
Var det en konflikt mellem guderne selv, udkæmpet med ødelæggende våben? Eller var det en naturkatastrofe? Uanset hvad sandheden er, steg guderne ombord i sine himmelske farkoster og forsvandt. De etterlod menneskene alene. Det var et enormt chok for hele civilisationen. Byene blev liggende øde, og kaoset rådede. Menneskene følte sig som forladte barn. Det var i denne mørke tiden, at præstene i desperation begyndte at forevige al sin kundskab på lertavler. De ønskede at bevare mindet om sine skabere og deres lærdom. De skrev for fremtidige generationer. Det er i disse afskedstekstene, vi finder den allervigtigste advarselen. Sumererne havde et helt andet syn på tiden end os. For os er tiden en ret linje, som bevæger sig fra fortid til fremtid. Men for menneskene i det gamle Mesopotamia var tiden cirkulær. Alt, som har sket før, vil uundgåeligt ske igen. De troede på de store kosmiske cyklusene, og advarslen deres er krystalklar. Gudenes afrejse var aldrig ment at være evig. Nibiru's bane er enorm, men den ligger fast. Når den store cirklen er sluttet, vil planeten igen vise se på himlen hvor, og sammen med den vil skaberne vore vende tilbage. Præsteskabet skrev, at verden vil blive hjemsøgt af varsler før dette sker. Naturen vil komme ud af balance. Det vil blive jordskælv, uforklarlige tegn på himlen og stor uro blandt menneskene. Det minder mistænkeligt mye om det, vi ser i verden fra tid til anden, gør det ikke? Hvad betyder egentlig denne tilbagekomsten for os? Her er eksperterne på ældgamle tekster delt i 2 lejre. Nogen mener, at sumererne beskrev en helt konkret, fysisk retur af en fremmed flåde fra verdensrummet. I så fald må vi stå til ansvar over for vores egne skabere. Vil de like det, vi har gjort med planeten deres? Har vi sløst bort ressourcerne, eller har vi ødelagt selve naturen? Andre eksperter mener, vi bør se bort fra ideen om små, grønne mænd. De hævder, at advarslen er metaforisk. Anunnakienes genkomst er heller et symbol på cykliske, globale katastrofer. Det er en påmindelse om, at verdensrummet lever, og at jorden hele tiden påvirkes af kræfterne derude. En planet, som passerer forbi, kan snu de magnetiske polene eller udløse voldsomme klimaændringer. Uanset hvad man tror, opfordrer de gamle tekster os til at være på vagt og aldrig glemme vores beskedne plads i det uendelige universet. Lad os se på dette med moderne videnskabelige øjne. Kan denne mystiske planeten faktisk have eksisteret? Længe var dette en idé, astronomerne bare lå af, men de sidste årene har tonen ændret sig. Forskerne har nemlig opdaget noget mærkeligt helt ude i kanten af solsystemet vort. Iskalde asteroider på den andre siden af Pluto bevæger sig som om de blir påvirket av tyngdekraften fra et enormt, usynligt objekt. I dag leter astronomer for fuldt efter den såkaldte planet 9. Den må i så fald være gigantisk og have en ekstremt langstrakt bane, nøjagtigt slik sumererne beskrev for 5.000 år siden. En tilfældighed? Kanskje det? Men du må indrømme, at det giver frysninger på ryggen, når moderne datamodeller bekræfter det, som blev ridset ind i lejertavler i lyset fra en olielampe i en fjern og ældgammel fortid. De sumeriske skriftene indeholder også en anden vigtig advarsel. Advarslen mod menneskelig hovmod. Da gudene forlod os, gav de os herredømme over verden, men de etterlod se også regler for harmoni. I tekstene nævnes ofte begrebet me. Dette er guddommelige principper eller skæbnelover, som styrer alt, fra stjernenes baner til menneskelig adfærd. Sumererne troede, at der som disse lovene blev brudt, og samfundet blev præget af grådighed og uretfærd, ville gudene vende tilbage for at genoprette orden, og denne ordenen ville blive håndhævet med jernhånd. Slik set er ikke advarslen bare rettet mod himmelvælvingen, men også mod vort eget indre. Det er en påmindelse om, at hverken teknologi eller magt gør os til guder. Vi er fortsat sårbare i møde med kosmos og vores egne fejltrin.
Se for dig dette billede. Et ældgammelt tempel i Babylon eller Ur. Det er nat. En gammel præst sitter i det svage lyset fra en flakkende flamme. Han tager frem en fersk, myg lejretavle og en spids griffel. Han ved, at byen hans er i forfald. Han spejder mod stjernene og leder efter det røde genskinnet fra budbringeren, som varsler genkomsten. Nøje ridser han ind hver kile, hvert eneste ord. Han skriver om den store flommen, om Enkis visdom og Enlils strenghed. Han forstår, at han selv ikke vil leve til at se cyklusen fuldføres. Men han vil, at hans efterkommere, at vi som lever i dag, skal få vide sandheden. Han forsegler tavlen i en krukke og gemmer den dybt i arkivet. Denne handlingen er et udtryk for desperat håb. Et håb om, at menneskeheden ikke skal glemme sine rødder, at vi ikke skal miste vores fælles minder i århundredes larm. Og når, flere årtusinder senere, læser vi budskabet hans. Men hvorfor træffer denne historien os så stærkt i dag? Hvorfor er millioner af mennesker så opslugt af Anunnakine og ældgamle civilisationer? Svaret ligger kanskje i vor egen psykologi. Det er nemlig utrolig vanskeligt for os at godtage, at vi er mutters alene i dette enorme, kalde universet. Vi søger efter storebrødre. Nogen, som er klogere end os, som kan komme og løse problemerne vore, eller nogen, som kan forklare os, hvad meningen med livet egentlig er. De sumeriske mytene giver os en følelse af at tilhøre noget stort. De fortæller os, at vi ikke er et slumpetræf, at vi blev skabt, og at vi har en hensigt. Selv om denne hensigten i udgangspunktet bare var hardt fysisk arbejde, så binder det os til kosmos med en usynlig tråd. Det er en tanke, som er både skræmmende og utrolig trøstende på samme tid. Den døver ret og slet noget af den dybe, eksistentielle ensomheden, vi alle bærer på. Lad os nå rette blikket mod fremtiden. Hvis sumererne havde ret, og den store cyklusen faktisk eksisterer, hvad gør vi da? Vil vi være i stand til at møde vores skabere som ligeværdige? I løbet af disse årtusinde har vi selv mestret genteknologi. Vi sender vores egne skib ud i verdensrummet og forsøger at forme atmosfæren på andre planeter. Vi har begyndt at ligne de guderne, som beskrives på de ældgamle lejretavlene. Kanskje vil ikke den største udfordringen ved deres hypotetiske genkomst handle om ren overlevelse. Den vil heller handle om at bevise, at vi ikke længere er slaver. At vi har blivet en intelligent og selvstændig race, som er i stand til at tage ansvar for vort eget hjem. På den måde fremstår ikke de gamles advarsel som en trussel, men som en drivkraft for videre udvikling. Når man lytter til disse ældgamle fortællingerne, er det let at gå se vild i tidens uendelighed. Årtusinder flyr forbi som et kort øjeblik. Rækker stiger frem og begraves i sanden. Guder stiger ned fra himmelen og vender tilbage til stjernene, mens planeten bare fortsætter at snurre. Uden for vinduet er den samme stjernehimlen, som de gamle sumeriske stjernekiggerne engang skudt op mod. De samme stjernene, som fortsat vogter sine uendelige mysterier. Og et sted derude, kanskje, går den enorme røde planeten sin sagte gang. Den har ingen hast. Det kosmiske uret tikker uendelig sagte. Vi har fremdeles tid. Tid til at reflektere over, hvem vi egentlig er. Tid til at lære os at leve i fred med hverandre og med planeten vor. Lad denne historien være din kosmiske vuggevise. Se for dig, at civilisationens støj sagte svinder hen, helt til bare evighedens rolige pust genstår. Stjernene glider over himmelvælvingen og våger over søvnen din. De ældgamle kileskrifttavlene er for længst tydet, og deres hemmeligheder har blivet en del af drømmene vore. Vi er en del af dette grænseløse, vidunderlige universet. Det er ingen grund til at frygte, at gamle guder skal vende tilbage, eller at kosmiske kræfter skal ramme os. Kend heller på den dybe forbindelsen gennem tidene. Helt fra det allerførste mennesket og frem til os, strækker det se en lang og uafbrudt livstråd. Slap helt af.
Lad tankene dine forløse se op i disse äldgamle mytene. Sov godt, i trygg visshed om at universet tar vare på os. Historien har en tendens til at by på de mest utrolige vendinger. Sumerernes advarsel var aldrig bare en skrækhistorie om verdens undergang. Det var et dybt filosofisk budskab. De lærte os, at civilisationer bevæger sig i cykluser. At vi ikke er guder, selv om vi har lært os at bygge enorme byer og forme naturen efter vor egen vilje. Hvis vi mister harmonien med verden og lader os styre af grådighed og magt, vil systemet før eller siden nulstille sig selv, akkurat slik det skede under den store flommen. Enten det er snak om besøg fra verdensrummet eller en naturkatastrofe, forbliver essensen den samme. Vi har fået overlevet denne kundskaben, for at vi skal undgå og gentage fortidens fejl. Tak for at du har delt denne kvælden med os og dykket ned i Mesopotamias mysterier. Jeg håber denne fortællingen har givet dig både ro i tankene og en god nats søvn. Hvis du sætter pris på slike historiske gåder, må du gerne abonnere på kanalen, like videoen og se nærmere på vores andre videoer, lavet for hvile. Og før du sovner, svar gerne på et spørgsmål i kommentarfeltet. Hvor mye af de ældgamle mytene tror du faktisk er ren sandhed? God nat, og på gensyn.